Velkommen til Kemi B på Flex. Her ser du forsiden på Kemi B Flex-rummet. Her præsenteres lærerne og de hold, der er. Du kan se, der er mange hold. Så har vi her informationer om seminarer. De første er jo introseminarer. Så herude er der links til forskellige skrivelser, der handler lidt om, hvad der er vigtigt på kemi. Der er noget om formelskrivning, der er en ordliste og formelsamling. Så er der også faseliste til lærebøgernes opgaver, og hernede kan du se, hvordan du laver mundtlig aflevering. Lidt længere nede er der, hvordan du kommer på Restudy. Den bruger vi i nogle af opgaverne, så det er godt at få lavet et adgang til Restudy. Hernede, ja, det er så den introduktion, du ser nu, men du kan læse det samme på denne her, i dette her link. Så er der pensum og bøger, enzymnoter, og så lidt om, hvornår der er kemiværksted. Det med debat og forum og debat og spørgsmål, det er jo herinde, hvor man åbner et forum. Og så kan man skrive en overskrift og sit faglige spørgsmål her, og så er der altid nogle lærere, som er hurtige til at svare. Man husker lige at sætte gem til sidst hernede. Hver kemiske emneområde har sit modul, og den kommer frem her. Modul 1, det er repetition og reaktionshastighed. En lille kort præsentation af emnet, og hernede der ligger sådan nogle træningsopgaver, som man laver, inden man går i gang med at aflevere de skriftlige besvarelser. Der er opgaver, hvor man kan øve sig lidt inden. Så her ligger så de opgaver, der skal besvares. Der kan se, der er 3, og det skal helst besvares inden den dato, du har som afleveringsdato. Det er godt at gå tidligt i gang, sådan så man kan få nå at få rettet, inden man går videre. Man åbner sådan set bare opgaven, og det er en almindelig Word-fil, som man sådan set bare skriver i, og så gemmer og uploader til fronter. Så er der links herude til emnet, hvor man så kan få hjælp. Denne her om laboratoriedage, det er vigtigt. Det er de datoer, vi har laboratoriedage. Det er mødepligt. Du skal komme til alle sammen, og du skal skrive rapporter, for at du kan få lov til at gå til eksamen. Og hernede om eksamen, der er de mulige datoer, hvor eksamen kan ligge. Så det her, det er sådan set en kort introduktion. Jeg går lige tilbage til forsiden til Kemi B Flex, og vi vil bare endnu en gang ønske dig velkommen og held og lykke med dit Kemi B Flex.